Vi skal lave en løbspecifik øvelse her, hvor vi både skal have fat i forsiden af skinnebenet og hoften, og det bliver meget løbsdomineret. Se ud som om, at vi ligger stadigvæk ned på ryggen og har lænden plantet i jorden. Herfra så starter vi med en udgangsposition, hvor det ene ben er strakt, og det andet er bøjet. Prøv at se, om I kan tage resten op mod jer selv samtidig. Derefter så laver vi nogle hurtige skift i den retning, så vi i princippet får lidt af den her løbsbevægelse hele tiden.